Hej, og velkommen til julequiz. Vi har valgt at lave en julequiz med en række spørgsmål. Godt, lad os komme i gang. Første spørgsmål. Hvor kom juletræet fra? Næste spørgsmål. Hvornår skrev C. Andersen Snemanden? Hvor i Danmark ligger Julebæk? Næste spørgsmål. Hvad er den mest populære julesang i Danmark sidste år? Hvilket år kom de første julekalendere til Danmark? Næste spørgsmål. Nu vil jeg synge en sang. Den hedder Til julebal i Nisseland. Og så når jeg stopper, skal I synge videre. Til julebal i Nisseland. Så skal I synge videre. Ja, nu kommer der et spørgsmål til. Hvilket år blev jul i Gammelby sendt for første gang? Jeg får lige til at komme ud. Det var ikke så godt.